Hvad så, sammen? Velkommen til episode 4, tror jeg faktisk det nu er, af Fodbold Fredag. Og lige inden videoen starter, så vil jeg lige sige en ting, fordi i går der lagde jeg et opslag op på YouTube med, at fordi folk har spurgt så meget om Flemsens vej til toppen, hvornår kommer den ud igen, mand, og så videre, og så videre. Så skrev jeg, nu får I svaret her, Flemsens vej til toppen rører ud i morgen. Og så var det så, at jeg streamede senere hen på aftenen, hvor der så var en, der skrev i chatten, er det Flemsens vej til toppen, der rører ud i morgen, eller er det Fodbold Fredag? Og så kom jeg til at tænke på, det er fucking fredag. Så jeg havde helt glemt, og hvis det var, at jeg skulle opleve Flemsens vej til toppen i dag, så blev jeg nødt til at udskyde Fodbold Fredag med en hel uge. Så i stedet for, så valgte jeg at sige, okay, jamen så bliver jeg sgu nødt til at lægge Fodboldfredag ud her på den her fredag, selvfølgelig også lægge Flemmings Vej til toppen mod lørdag, altså dagen efter. Så det vil sige, at Flemmings Vej til toppen er desværre blevet rykket en dag, fordi jeg ikke troede, at det var fredag. Det havde jeg faktisk glemt alt om. Så det er jeg sgu ked af til alle jer, der havde forventet, at der kom en Flemmings Vej til toppen i dag. Men jeg håber, at I klarer jer med, at der kommer en Fodboldfredag dag, og så der kommer en Flemmings Vej til toppen i morgen, og så kommer der faktisk også en video søndag. Så det er i hvert fald, hvad jeg regner med lige nu. Det er ikke noget, jeg lover, men jeg vil gerne love, at der kommer Fodboldfredag dag, og der kommer Flemmings Vej til toppen i morgen. Det er bare fordi, jeg havde glemt, at det var fredag desværre. Det er min fejl, 100%. Men jeg håber, I klarer jer derude, fordi både Flemmings Vej til toppen og Fodboldfredag har fået kæmpe support i hvert fald, og derfor så tænkte jeg, at enten så skal jeg rykke Fodboldfredag en hel uge, eller så skal jeg vælge at gøre det omvendt og rykke Flemmings Vej til toppen bare en dag. Og så tænkte jeg sådan, jamen så er det nok mest logisk at bare rykke Flemmings Vej til toppen en dag, fordi så er det jo kun en dag i stedet for en hel uge med Fodboldfredag. For grund af Fodboldfredag kan jeg jo kun rykke ud på en fredag, selvfølgelig. Så vi har selvfølgelig nogle del ting at snakke om. Jeg ved godt, mange af jer, der var skuffet over sidste episode, at videoen den kom bare 11 minutter. Det er jeg faktisk glad for, at I siger, fordi det betyder jo så, at vi ser mere, ikke? Men nogle gange så kommer der altså nogle uger, hvor der ikke sker lige så meget som andre uger, og så bliver videoerne bare kortere, eller så bliver de meget længere. Men jeg prøver at få så meget info som overhovedet muligt, og så se, hvor lang videoen den kan blive. Jeg ved godt, den ikke blev. Jeg tror, den blev 11 minutter i sidste episode, så jeg vil prøve at gøre den meget længere i dag, og få snakket om de fleste ting, som nu er sket i løbet af den her uge, som jeg sådan lige kan komme i tanke om. Desværre så har jeg ikke rigtig nogen spørgsmål med, fordi igen, som sagt, jeg sad i går, og så sad jeg og streamede om aftenen kl. 22-23 stykker, og så var der en, der skrev, Fodboldfredag, hallo, skulle den ikke ud i morgen, og alt det der. Og så er det altså dagen efter, jeg optager det her, og det er altså på selve fredagen, jeg optager den her. Det er klokken 10 lige nu, jeg optager den her, og den skal ud klokken 12. Så det er ligesom derfor, at jeg ikke rigtig har nogen spørgsmål, fordi jeg ikke lige har skrevet på Twitter. Men jeg har en del ting, jeg snakker om, så jeg synes, det er helt fint, hvis jeg har en del ting, jeg snakker om. Og nu får jeg en besked, og det er pisse fedt. Hvis jeg har en del ting, jeg snakker om, så føler jeg, for jeg lige skal lige kan bare få snakket dem igennem i dag, og så vil der selvfølgelig komme spørgsmål til næste gang. Okay, så den første ting, jeg i hvert fald vil snakke om, det er selvfølgelig danske hold, som har været til Europa League-kvalifikation, til Champions League-kvalifikation, og vi har både Nordsjælland, FCK og Midtjylland. Jeg synes sådan, da jeg så her på bold.dk, så tjekkede jeg lige, og det ligner sådan, at Brøndby, de sådan, sidst de spillede, det var den 23. juli i Europa League, og der stod sådan her fra i går af, at det var et serbisk hold, de skulle møde, mener jeg, der stod. Så jeg tror ikke, de rigtig har spillet i den her periode, hvor de tre andre hold har spillet, så jeg er ked af, det er ikke med vilje, jeg glemmer mig noget, men jeg har bare ikke rigtig fået nogen nyheder med dem lige her, men der står bare, at de skal møde et serbisk hold med navn Subotica i 3. Europa League runde, så de må jo være røget videre, kan man sige. Men det der i hvert fald er nogle artikler om, det er selvfølgelig Nordsjælland, som er røget videre. Og de rører videre. Jeg tror, det er samlet 2-0 i hvert fald. Og super fedt selvfølgelig at se. Altså, som sagt, når det gælder Superligaen, så vil jeg da gerne som FCK-fan, vil jeg da gerne se FCK smadre alle for at se det lige ud. Men når det gælder Europa League, når det gælder Champions League-kvalifikation for den sags skyld, jamen, så vil jeg sgu gerne have, at de danske hold lige når langt. Og det kunne være så fedt at se så mange danske hold som overhovedet muligt i Europa League i hvert fald, fordi desværre er det eneste, vi har tilbage nu, det er Europa League. Fordi Midtjylland gik desværre ud og tabte deres Champions League-kvalifikation, og de mener selv, de havde chancen, de mener Torup også, og hvad Torup egentlig sådan udtalte efter kampen, det var, at vi havde et godt udgangspunkt, som vi troede på, at vi kunne komme videre på, sagde han. Og så siger han, kigger man på de to halvleje, var vi ikke tilfredse med den første, men rigtig fint tilfredse med den anden halvleje. Vi får vel også skabt de chancer, der skal til. Jeg er med på, at Jesper Hansen holder os inde i kampen, fordi vi selvfølgelig satte sig, men vi havde chancen til at score de forbandede mål, og det kunne have gjort sådan, de var røget videre. Og hvis man ikke kigger på Midtjyllands sæsonstart, så er den eddermame været svingende i forhold til, ja, de var mestre i sidste sæson, hvis vi siger sådan. Men jeg mener faktisk også, at i sidste sæson, så var det heller ikke fordi, de som sådan lignede, de skulle være mestre, og så gik lige pludselig hen og klarede sådan fucking godt, og så blev de selvfølgelig mestre. Så det kan være, at de oppe deres niveau på et tidspunkt, men selvfølgelig er jo det, de selvfølgelig røget ud af Champions League-kvalifikation. De er dog, skal lige sige til jer, der måske ikke helt forstår det her system,
problem med Champions League kvalifikationen eller Europa League kvalifikationen, så er de stadig med om at rykke med i Europa League kvalifikationen. Nu når de har været i Champions League kvalifikationen, så når de taber den, så rykker de bare ned i Europa League kvalifikationen til næste runde af Europa League kvalifikationen. Så lige nu mener jeg faktisk, de er lige så langt som både FCK og Nordsjælland og Brøndby i Europa League kvalifikationen. Så det er jo altid noget. Jeg mener faktisk, de skal til Wales og spille, og det skulle heller ikke være det sværeste. Så vi håber selvfølgelig på, at Midtjylland kan gå hen og vinde derovre, men selvfølgelig ærgerligt, at de rører ud, og hvis man hører, at de har chancerne, og jeg har også hørt, at Onuachu heller ikke skulle være helt lige frem i form. Generelt alle sådan Midtjylland-spillere skulle ikke ligefrem have fået den bedste sæsonstart, men jeg kan selvfølgelig ikke sige så meget, når jeg har set den så meget. Men vi håber selvfølgelig på, at de kan ryge Europa League nu, når de rører ned i Europa League kvalifikationen. Så ja. Og så har vi FCK, som faktisk gik hen og samlet vandt 7-0 over Stjarnen, som er et islandshold. Og der siger Ståle også, vi fik en god start, drengene var klar for start, vi holdt et højt tempo i lange perioder, og et mindre godt tempo i andre perioder. Vi stillede med et hold, som ikke har spillet meget sammen, og der var mange, der havde brug for minutter i benene, så alt i alt gav de godt svar. Og det vil jeg også sige, hvis man går ind og vender 5-0 på hjemmebane med et reservehold, både en Mads Roerslev og en Carlo Holte, for eksempel begge to 19 år over på højre siden, og så havde vi selvfølgelig William Kvist og Jan Gregus i startopstillingen på de to center, men så Gregus har selvfølgelig startet lidt, men som lige min mening, så må han i hvert fald gerne tage Løfner med i hånden og så lige gå deres vej. Men Løfner spiller blandt andet også igen en reservespiller, som egentlig bare burde komme væk fra klubben snart. Så det var et meget reserveholdt spil, også uden Damien Døje. Fischer startede dårligt, skal det siges. Men ellers så en fin kamp, altså Victor Fischer scorer selvfølgelig mål, Carlo Holse 19 år scorer et rigtig, rigtig godt mål, virkelig godt mål, og så Kenan Kodro, FCK's nye angriber, scorer altså et hat-trick, så det er altså fedt at se, at vores to, eller ja, nu er FCK-fans, så selvfølgelig kommer jeg til at snakke mere om det, jeg håber, at jeg lige forstår, at jeg sådan går lidt mere op i det, og hvis jeg ikke skal gøre det, så må jeg gerne skrive ned i kommentarfeltet, men fedt at se, at vores to nye signinger for FCK, Kodro og Damien Døje op i angrebet, i hvert fald de to sejninger, der er op i angrebet, at de begge to nu har lavet et hat-trick nu i starten af sæsonen. Altså det er så vigtigt for klubben, og det er så vigtigt for spillerne at komme så godt i gang med at få et hat-trick allerede i klubben. Altså det er jo fantastisk, hvis man kan sige sådan. Så FCK er altså også videre i Europa League-kvalifikationen, hvilket er fedt. Brøndby er videre, Nordsjælland er videre, og Midtjylland er teknisk set også videre selvfølgelig i Europa League-kvalifikationen. Så indtil videre har vi stadig alle fire hold med i Europa League-kvalifikationen. Så det er pissefed. Vi skal videre til en bombetransfer, som jeg sagde, ikke har regnet med. Vi skal faktisk videre til to, eller faktisk tre. Okay, det er fandme mange. Men vi har simpelthen en Bonucci, der har valgt at tage tilbage til Juventus efter et år i AC Milan. Virkelig overraskende transfer i min mening, altså Bonucci virkelig klassespiller, men når man læser den her artikel her, som der er blevet lavet om Bonucci, så er det sådan, så ser jeg lidt at stille et spørgsmålstegn, fordi at han siger til, hvad det hedder, i et interview, der siger han, det var ikke til at forudsige, at jeg nu står her igen, men det er fantastisk, at det lykkedes. Torino er mit hjem, og Juventus er mit hjem, så jeg er lykkelig for at være tilbage. Og hvad jeg så ikke rigtig forstår, hvis det her følelse mit hjem, jamen hvorfor fanden er du så skrevet? Altså, hvorfor tog man til AC Milan tilbage i tiden? Det var det, jeg ikke forstod. Jeg forstod heller ikke, da signing blev lavet sidste år, hvorfor han så egentlig tog væk fra Juventus. Det er ikke så godt for Juventus og alt det der. Og nu er han så taget tilbage igen. Den er svær. Jeg må ærligt indrømme, jeg forstår den ikke. De har dog fået, AC Milan har så fået en byttehandel og nogle penge for det. Og det har så været Caldara fra, Caldara skulle være en eller anden Juventus forsvarsspiller, mener han er. Det kan også være, at han er midtbanen angriber. Okay, jeg har ikke forstand på det. De har i hvert fald fået Caldara i hvert fald fra Juventus til Milan i en byttehandel, og så plus selvfølgelig nogle penge. Men igen, jeg sidder sådan lidt og tænker, hvad fanden Bonucci, hvad mener du? Altså, hvorfor er man taget væk fra Juve tilbage til den? Den forstår jeg ikke. Det kan være, at han fortroede det allerede fra starten. Det ved man selvfølgelig ikke, men altså, nu er han tilbage, hvilket også vil gøre det. Det vil gøre det endnu mere spændende nu for Champions League og alt det der. Altså, Juve har et så godt hold i år, men man skal også bare huske at tænke på, at de har altså også et hold, der er ved at være oppe i alderen. Altså, de har en Chiellini, som, er han ikke 33 eller noget? Bonucci, jeg mener også, han er 31.
Ronaldo selvfølgelig også, hvad er han, 33, 34? Altså, de har selvfølgelig også Dybala, de har selvfølgelig også nogle unge spillere, skal lige sige. De har masser af unge spillere selvfølgelig også, men de har bare et hold, som nu skal til at, altså nu er det nu eller aldrig, vil jeg sige, den her sæson. Nu er det virkelig nu eller aldrig, eller så næste sæson i hvert fald. De skal virkelig til at vinde det Champions League trofæ, hvis de virkelig vil have det inden for den nærmeste tid. Men det bliver spændende at se Bonucci tilbage selvfølgelig. Jeg forstår ikke triumferen i starten, men ja, fair nok. Jeg skal selvfølgelig også lige komme ind på AC Milan, fordi de har som sagt hentet Carl Dada fra Juventus, men de har også hentet Gonzalo Higuain, og igen en choktransfer igen. Jeg ved ikke, om det bliver en Bonucci V2-agtig, hvor man sådan, hvor man tænker sådan, hvorfor tage fra Juventus til AC Milan? Altså, hvad er pointen helt præcis? Men det viser sig, at Higuain skifter på en lejeaftale med en købsoption på til AC Milan, og skal så bare prøve sig af der. Jeg forstår det ikke personligt selv, men ja, det bliver da spændende at se, om AC Milan kan rejse sig nu, når det er, at de får en topklasse angreb i klubben. De får en topklasse angreb. Hvis han ikke kan fungere der, så er det virkelig endnu, der kan fungere AC Milan igen. Men de får en topklasse angreb til klubben, så det bliver spændende at se, om AC Milan kan komme tilbage på sporet, altså hvor de selvfølgelig var engang. Og lad os se, om Higuain kan hjælpe dem med det. Der har vi altså også endnu en choktransfer, som altså er Max Meyer, den tyske midtbanespiller, som altså er skiftet til Crystal Palace på en 3-årig kontrakt, altså en 22-årig spiller, som forlod Schalke, gad ikke at forlænge med Schalke, i hvert fald fordi han går videre, og de mener bare, at ikke han skulle videre, så han har ikke forlænget, han var på en fri transfer i hvert fald, og han har et kæmpe talent og skulle have et kæmpe potentiale ifølge rigtig mange, både sådan nogle klubber som Arsenal, og nu må jeg lige om, jeg ikke har fulgt med sådan helt præcis, men der skulle også være sådan noget med City, og der skulle være noget med rigtig, rigtig mange store klubber, som skulle have været efter ham. Men det, der simpelthen er sket, det er, at folk ikke har gad at betale de penge, som man godt vil have ugenligt. Han skulle have forlanget rigtig mange penge af de forskellige klubber, så at han ender i Crystal Palace, det undrer mig egentlig rigtig, rigtig meget, fordi De kan vel ikke betale mere, men det kan også være, at de er villige til at betale så meget, som måske sådan noget som Arsenal eller City eller et eller andet ikke havde været villige til at betale. Men ja, Max Meyer er altså i Crystal Palace. Lidt overraskende, må jeg godt nok sige. Gav vide, om hans potentiale det rører, fordi han rører dertil. Det ved man selvfølgelig ikke. Men det kan selvfølgelig også være, at det bliver bedre nu, når man får ham at se Premier League. Jeg glæder mig i hvert fald til at se ham i Premier League. Og selvfølgelig, så er det også fedt generelt at se, at så mange hold i bunden eller i midten af Premier League, at de virkelig har forstærket sig i transfervinduet, altså både Seri er råd til Fulham, nu også Max Meyer til Crystal Palace. Altså det er fedt at se, at to signinger, hvor man regner med, fordi Seri, han var rygtet til Arsenal for eksempel, og han var også rygtet til Chelsea, og han ender i Fulham. Og Max Meyer, han har været rygtet til både City og til Arsenal, og jeg tror, han er også lidt Barcelona, og han ender i Crystal Palace. Det er lidt mærkeligt, hvordan de kan få de aftaler på plads, og hvordan spillerne kan blive interesseret i det, når de har fået så mange andre rygter om de forskellige steder. Men altså fair, altså jeg glæder mig til, altså den her Premier League sæson tror jeg godt kan blive nogle af de vildeste, fordi der er simpelthen så mange spørgsmålstegn, og i næste uge, dreng, så kommer selvfølgelig min Premier League prediction, og den glæder jeg mig fucker meget til, så det bliver pisse fedt. Jeg glæder mig så meget til at lave den. Men ja, Max Meyer i Crystal Palace, det bliver fandme fedt at se. Det skal sgu nok, jeg håber det bliver godt, det kunne være godt. Det er værre for hans potentiale, hvis det ikke bliver godt i hvert fald. Så tænkte jeg også, at vi skulle snuppe et lille ryg derinde, fordi at Romas sportsdirektør Monchi skulle have bekræftet, eller Moshi, eller hvad fanden han hedder, han skulle have ædet noget lignende. Det bekræfter altså interessen i Sevillas Steven Nsonsi, som jo faktisk, altså igen så er Arsenal-fans, og jeg følger selvfølgelig utrolig meget med i Arsenal-rygter, og hvad jeg hører pt, så skulle Arsenal også være utrolig interesseret i Nsonsi, så jeg synes, det er lidt interessant, at Roma nu også går ud og prøver at få fat i ham. De har selvfølgelig solgt Nainggolan til Inter i hvert fald, altså de mangler selvfølgelig måske en midtbanespiller, og om det så bliver Steven Nsonsi, det bliver så spændende at se, men det var altså bare lige et rygte, jeg lige sådan hurtigt vil have snuppet med. Og så vil jeg da også lige komme ind på noget, som her det sidste, i hvert fald i den her fodboldfredag, og det er altså fra sidste uge af, hvor det var, at jeg snakker om, at Dembélé måske kunne ryge til Arsenal, altså var chancen der måske, og I kan lige få et billede her frem på skærmen i hvert fald, det er, jeg ved godt, det ikke betyder noget med, at okay, nu kommer han til Arsenal, nu er det mega sikkert alt muligt. Det gør det selvfølgelig ikke sikkert nok, men rygtet og spekulationen bliver da helt klart større, når man ser, at han hænger ud med sådan som Aubameyang, Matteo, Lacazette
og Mkhitaryan. Jeg ved godt, det er også nogle venner, som han sådan har fra fortid. Men spekulationen den bliver sgu da bare lidt større, når det er, at han vælger at flytte til London for ligesom at hænge ud med dem. Men det kan selvfølgelig også bare være, at han hænger ud med dem, og han ikke skal have noget dunder over. Men altså, ja, yeah. Det var bare lige en ting, jeg godt vil vise jer for sådan en ting. Sådan, okay, altså bliver chancen måske større? Hvem ved? Altså, det bliver spændende at se, brugerne i næste uge, der lukker transfervinduet selvfølgelig Premier League. Så det bliver spændende at se, hvad der sker. Men i hvert fald, drenge, så vil jeg sige tusind tak, fordi I gerne ser med på den her episode af Fodbold Fredag. Husk at smide et kæmpe like, hvis det er det. Vi ser flere af de her Fodbold Fredag, og så håber jeg selvfølgelig, der kan ske en anden, fordi i næste uge, når jeg skal op til Fodbold Fredag, så er der transfer deadline dag, eller det er i hvert fald dagen inden transfer deadline dag. Så jeg ved faktisk ikke, hvad vi gør der. Det kunne faktisk være sjovt måske at streame sådan deadline dagen, men det ved jeg ikke. Ej, det, vi må finde ud af det, okay? Vi må finde ud af, hvad vi gør der, fordi at jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre der, for at være helt ærlig. De Premier League transfervinduet lukker jo den 8. Kl. 12.00, altså så den 9. Hvor der er midnat selvfølgelig. Og det vil jo så sige, at jeg faktisk skal optage den der. Så jeg skal optage den til med. Okay, det kan jeg sagtens gøre. Fint nok. Okay, jamen så får jeg gjort det i hvert fald. Så i næste uge i hvert fald, der får vi et helt sat punktum på Premier League transfervinduet. Og det bliver selvfølgelig utrolig fedt. Så den skal I selvfølgelig glæde jer til den næste fodboldfredag. Og så vil jeg sige tak, fordi I gav sig med. Jeg håber selvfølgelig, at episoden i dag den blev langt nok til jer derude, der spurgte selvfølgelig om længere af. Så simpelthen selvfølgelig kæmpe like for det. Subscribe selvfølgelig til nye, og husk på, Flemmes vej til toppen ude i morgen i hvert fald, så vær klar der. Og ja, så er der ikke så meget at sige. Vi ses i næste video.